efter skorstensfejning, så har vi jo meget beskidte fingre. Så fra kollega til kollega, så kan jeg anbefale at få monteret et mobil håndvask i arbejdsvognen. Det kunne for eksempel være shoulder sink. Hej, jeg hedder Claus Vest Nielsen, og jeg er skorstensfejer, og jeg har været skorstensfejer siden 1986. Vi er 11 svende ansat og 2 mestre. Det lovpligtige skorstensfejerarbejde, det består i, at man kommer en gang om året. Så går vi op på enten deres loft eller på deres tag og fejrer skorstenen. Det er jo dejlige mennesker, som regel, at vi møder, og det er jo det, der gør, at det er skønt at være skorstensfejer. Når man så er blevet svend og fået sit svendebrev, så har man altså lov til at så få de blanke knapper og messinggodtlåsen, og så den høje hat også som det ypperste symbol på, at man nu er blevet svend. Som skorstensfejer får man beskidte hænder mange gange om dagen. Sundhedsstyrelsen oplyser, at før man bruger håndsprit, så skal man huske at vaske sine fingre. Shoulder sink har alt, hvad du skal bruge. Der er adgang til vand, der er adgang til håndsæbe, og der er papir, og så er der til håndsprit bagefter. Så har du alt, hvad du skal bruge til, når du er på farten.